GEXP Gameplay er tilbage igen med min underjordiske projekt. Og det er skrevet rigtig godt fremad. Som I kan se, så er marken klar til at høste, og det vil jeg gøre nu her. Men først skal jeg lige have noget af det her sten ned i min stenkister. Nå jo, forresten, jeg har bygget det her videre derudaf, som sådan en slags underjordisk dungeon, eller hvad man kalder det. Bare sådan et menneskekabinet, og det er sådan set videre rimelig stort. Jeg mangler lige at lave blade herinde, så det bliver lidt hyggeligt. Som alt det andet her. Men ellers så sidder jeg skrevet frem af, hvad det gælder. Hvad det angår. Men vi skal ind og høste. Vi skal også lige høste det her. Det er jo dejligt altid at kunne lave nogle bogreoler, så man har noget, der kan pynte med hernede. I det mørke rum. Ej, det er gas. Det er altid godt at have nogle bøger. Og fordi så kan jeg også lave kort. Over min, jeg ved ikke, når man er under jorden, laver den så kort over ens huler, eller er det stadig oven over jorden, der laver kort? Det ved jeg egentlig ikke. Det kan vi finde ud af, når jeg skal til at lave kort her lidt. Eller ikke om lidt, det bliver nok, når jeg får tid til det. Det var det, så skal vi til at høste. Skal vi til at høste det her. Jeg sover det samtidig med høster, det er næsten det nemmeste. Og det er jo faktisk noget, jeg kender rigtig godt til, det her med høst, fordi jeg er jo en gammel landmand, så det er jo lige noget, jeg kan. Det kræver nok et stort hjerne at gøre det, men det skal gøres. Så kan vi lave en masse brød, fordi jeg ved, at du tør for kød, i og med, at jeg ikke har været oppe i 100 år under overfladen. Nå ja, forresten, inden det, jeg gik i gang med optaget, der døde jeg forresten lige 5 gange, og det var den simple grund, at jeg røg ned, jeg skvatter ned min trap, min store minitrap herovre, og så lader jeg ned og hente mine ting, så skvatter ned igen, og da jeg så ned og hente det, så skvatter ned en gang til, og så videre, og så videre, så jeg lærte at tage det stille og roligt ned min trap der, for så rører du hele vejen ned i bunden, og så dør du, når man rammer bunden, pænt hårdt. Jeg vil ikke høste det hele, jeg høster kun en halvdel, så har jeg altid noget reserve, hvis det er, det går helt galt. Altså, det er to felter her, det sidste felt, det lader jeg stå. De to felter der stå, så jeg har lidt senere også. Fordi jeg kan godt lide, at det kører i to hold, så der er et hold, der ved at blive lavet op, og så er der et hold, der er moden. Ikke sådan, så det hele er tømt, fordi hvis min kiste lige så på en eller anden mystisk måde bliver sprunget i luften af en creeper, så har jeg ikke noget mad mere, fordi at alt sammen, det skal blive gro op. Så er det jo meget smart at have noget, der næsten er groet. Men nu har vi fået høstet min sukkerrør, og vi har fået høstet det her. Så skal vi lige ind og have det smidt i en kiste. Jeg kan høre zombier. Det bruger man egentlig ikke særlig meget om. Jeg må se engang. Det skal ind i den her. Det lyder som om de render rundt ned i hulen, men de løber rundt her ovenpå. Bare se. Der er et skelet. Blandt andet. Jeg har ikke lyst til at gå derop. Det har jeg virkelig ikke, fordi jeg dør altid. Jeg dør altid, når jeg kommer nærheden af monstre. Men vi har vist alt det, vi skal bruge. Jeg tror, jeg laver en pickaxe til. Måske lige noget af det her gravel her. Og træ, så skal vi helt ind. Det er vigtigt at have styr på sine ting, jo. Host. Så en gang, jeg skal noget jern. Der har jeg vist lægge den her. Ups. Så der er to jernpickaxes. Hvad fanden er jeg? Arh, det mener man ikke. Jeg skal lige rykke på min mus eller sådan der. Sådan der, to pickaxes. Så skal vi have jern tilbage. Og så skal vi ned og grave. Måske lige skulle tage noget brød med. Sådan der. Så har vi lidt ekstra mad. Hvis det går helt galt dernede. Det kan det sagtens gøre. Med alle de monster der er herude. Nu er der ikke en creeper i mit hoved igen. Nu. Først så var det en creeper. Så var det en zombie. Det ser ikke sådan ud. Ikke udenbart. Jeg ved ikke, om de starter i nogle af de her mørke gange her. Nej, der er vist ikke noget nu. Nej, men vi var i gang med at grave efter diamanter sidst, og det her jeg røg ned. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede det, men jeg havde en eller anden fetish med at skride ned den trappe her, hver gang jeg gik ned. 15, 14. Lad os se, om vi kan finde noget spændende her med klippevæggen.
så musik. Det er virkelig hyggeligt at høre på, når man går og graver. Faktisk lige skrue lidt op for... Sådan der, så kan vi gå den hygge ned. Nå, når kul! Det er ikke lige det, jeg lidt efter, men kul kan man altid bruge. Kom med kul her. Nå ja, og så har jeg tilegnet mig selv en ordentlig forkølelse. Og det er dejligt. Og det er noget bedre. End at være, kan lige få mig igen, end at være mega forkølet. Så hvis I ikke kan forstå, hvad jeg siger, så er det bare ærgerligt, så må vi sgu lade være med at se det her, eller gætte frem til, hvad jeg siger. Hvor er jeg alligevel for mig nu? Lige på level 13. Hvor ikke det går. Jeg satte på at finde noget lave, og så eventuelt en hule, hvor der er nogle diamanter i. Det kunne være dejligt. Nå ja, men der er jo ikke andet foran at grave. Grave. Nå ja, her den anden dag, da jeg skulle starte op med at lave min kanal, der var jeg inde på nettet for at finde ud af, hvad den nemmeste måde er, hvis man vil lave YouTube-videoer. Og den måde jeg fandt, den nemmeste måde jeg kunne finde, det var faktisk ikke særlig nem. Det er jo ikke bare lige at filme videoer og lægge dem ud på YouTube, fordi først så skal de jo filmes med et program, så man ikke får helt lort til at hakke helt vildt, når du optager, og så skal du... Så skal du redigere det, så der ikke kommer nogen huller imellem optagelserne. Sådan så det bare glider ud i en flydende, fordi at det her afsnit her, det er delt op i tre videofiler, som er sat sammen i et redigeringsprogram. Og jeg mener ikke, at man lægger mærke til, hvor det bliver klippet sammen. Og så når man har klippet det sammen, så uploader man til YouTube, og det tager, med min forbindelse, så tager det cirka 1,5 til 2 timer at uploade et afsnit på 15 minutter. Ja, jeg ved ikke. Jeg kan ikke rigtig gøre det bedre. Jeg har ringet til min udbyder, og de kan ikke gøre det bedre. Så sådan er det jo. Der er noget mere kul her. Nej, og så når man har uploadet, så skal man selvfølgelig lige tilegne den nogle titler og nogle tags. Og så skrive noget i beskrivelsen. Og så er den sådan set klar til at blive set på af utrolig mange mennesker. Ikke lige min, men andres video. Inden vi ikke så populære. Men det bliver det nok med tiden efterhånden, som man laver flere og flere videoer. Så er der nok nogen, der begynder at hænge på jo. Men først så overvejede jeg at bruge Fraps til at hente film med, men så hakkede det utrolig meget, og så var jeg inde og læse på nettet, der er guld. Jeg læste på nettet, hvordan man kunne få Fraps til at holde op med hak, og så fandt jeg ud af, hvordan man skulle bare optage i noget mindre. Man skulle bare optage i half size, i stedet for full size, og så... ja, det ved jeg ikke, om det var det, der gjorde det, men det virkede i hvert fald meget bedre på min computer. Så deler jeg nemlig også lidt op med nogle flere bider. Og så gik jeg ind og købte Fraps, og det virkede fint. Og så skulle jeg have et program til at redigere det med. Og det tog mig lige en hel dag at finde ud af, hvordan jeg lavede en video ud på YouTube. Altså jeg ved godt, hvordan man laver en video, uploader en video til YouTube, men det der med at få det klippet sammen, så det bliver pænt på YouTube, det er rimelig svært, fordi Windows Media Player, eller Windows Movie Maker, som jeg alle sammen kender, den nye opdatering, der er kommet til det fungerer ikke rigtig, når du skal uploade en film. Fordi lige snart du lægger et, hvis du har flere klip, og du lægger flere klip ind, den kan kun lægge et klip ind ad gangen, og lige snart du så fjerner klippet for at lægge et andet ind, og så du klipper det sammen, ikke? Så du får en lang video, så fucker det fuldstændig op. Det vil det simpelthen ikke gå med til, så jeg gik ind og hentede det, der hedder Windows Live Movie Maker, og det er meget bedre, fordi det virker rigtig godt. Og det er dejligt at finde ud af, og... Der skulle lige ændres lidt på nogle indstillinger, for at det kommer til at se pænt ud. Og der kan du også uploade direkte til YouTube fra, hvis det er det, du ønsker. Jamen nu har jeg flere computere, så jeg bruger ikke den her computer, jeg spiller på til at uploade. Jeg har en anden computer, der står det. Men ja, det er så man gør, og hvis det er, I rigtig gerne tænker på at starte en kanal op for jer selv, så må jeg jo lige skrive, så skal jeg nok lave en så skal jeg nok vise, hvordan det er, man laver videoer og lægger dem op. Hvis det kunne interessere jer på nogen tænkelig måde. Det ser da ikke ud til, at der er særlig mange diamanter hernede. Jeg har fået en masse af redstone. En masse af guld. Men hat i diamanter. Fanden. Ej, flot hele det, mand. Lige face. Sådan der.
lige gør det pænt at se på. Lad os prøve at gå den her vej. Og se om vi finder noget spændende. Nå ja, men ellers så udvider jeg min hule hernede, og det er indtil et punkt, hvor det bliver kedeligt, og jeg ikke rigtig gider mere, så begynder jeg at lave noget andet. Selvfølgelig. Jeg kan også vise jer nogle af mine andre baner, som jeg lavede, inden jeg begyndte at optage. Min første bane har jeg stadig liggende som gem. Det aller første bane, der er virkelig ved at bygge meget i. Jeg tror, jeg har bygget et enormt areal, til jeg blandt andet lavede den kinesiske mur og et Hollywood-skilt, og mit svar på Empire State Building og alt muligt. Og hele mit laboratorium og alt sådan noget spændende nede under jorden. Jeg nørder lidt. Det er det, man gør, når man spiller Minecraft, og det er egentlig meget dejligt. Jeg tror, det meget jord der hernede. Burde det snart være noget diamant her, eller noget lave eller andet. Er det sådan en kedelig map, hvor der ikke er en skid i undergrunden eller hvad? Okay, snak om lave, og så kommer det lige i ens ansigt. Jeg kan lige kravle lidt op. Får jeg ikke lave hovedet ved? Nej, det gør jeg ikke. Og hvis jeg kan komme oven på lavaen, ja, måske ikke. Ja, ja. Bare se her. Når man snakker om lava, du, så kommer det. Så mangler bare diamanter. Åh, det er et perfekt sted, det her. Det er virkelig godt. Så skal vi bare lige grave her, så burde der gerne dukke noget diamant op på et tidspunkt. Fordi vi er... Ja, vi er lidt over diamantniveau, men der burde være nogle diamanter hernede lige her. Hvis vi er heldige. Og jeg håber, at vi er. Fordi så kan jeg lave ting og sager i diamanter, og det vil være dejligt. Ah, så er det jern. Det er også okay, men det var diamanter at kigge efter. Sådan er det jo. Er der mere? Der. Og en anden godt råd, stå aldrig oven på den blok du graver, fordi senere er det, du graver lige igennem det ofte ned til en lavarum og en lavalomme, og så er du færdig. Det er bare sådan, hvis nogen af jer der gerne vil have nogle tips, som har hjulpet mig i hvert fald. Hov. Jeg skal også finde noget ude. Så vi med. Der er stadig lavet herinde. Der er sgu jern igen. Der var jeg da heldig. Fundet masser af dejlige jern. Så bliver det bare ikke bedre, når man dukker jern op. Eller det gør det. Så det var de mand, der sad, det var pisse godt. Må klare sig med det, man får det. Jeg håber bare, at der ikke er en lavalomme herovre ved siden af, som ligesom hænger sammen. Så jeg bliver med at grave det lag her. Det ville være dejligt. Det ser ikke sådan ud, men vi kan i hvert fald lige gå op med alt det, jeg har fundet indtil videre. Jeg har fundet en masse jern og sådan noget. Det vil jeg gerne lige op med, så jeg ikke dør ligesom tyst. Men der mister jeg heldigvis ikke mine ting. Fuck, der er langt, mand. Lad mig komme ud. Så skal vi op uden at falde ned og dø. Up we go. Fandme langt. Nå gutter, så tror jeg ikke vi når meget mere i dag. I hvert fald ikke det afsnit her. Jeg takker af nu. GXP Gameplay, gå ind og tjek det ud. Vi ses.